Halløjsa, gutter og gutinder, og velkommen til. Mit navn er Tornskjold, og i dag, der spiller vi noget Pet Escape i Roblox. Men, inden vi starter sådan helt med at bryde ud, det er nemlig det, det handler om, så skal vi have dagens kommentar. Og dagens kommentar, den kommer fra Dut, og hun skriver, rigtig god video, Torben. Fortsæt det gode arbejde. Vil du ikke prøve at spille Pet Escape? Og jo, det vil jeg gerne. Og det er det, vi gør i dag, og jeg er ikke alene. Jeg ved, Alex, Søren og Andreas, de sidder også og spiller inde, og det synes jeg bare er vildt, vildt fedt. Men det her, det går ud på, at man sådan en lille pit, og så skal man simpelthen ud, altså, så skal man ud uden at blive fanget af dem der. Og dem der, som jeg så vil omtale dem der, det er simpelthen dem, der arbejder her, kan man godt sige. Dem, der arbejder her, kom nu, hjælp mig. Ja, I skal hjælpe mig. Vi skal bryde ud, jo. Jeg tror, det er ved alle udgangene, at man skal sådan dunke sig igennem her og bryde ud. Hvem ved? Jeg har ikke spillet det så meget før. Jeg har spillet det lidt på en livestream, er jeg sikker på. Nej. Vi kom ud. Okay. Det her, det er vores point, og det her, det er dem, der sådan fanger point. Men de har ikke fanget så mange af, så det er jo bare mega nice. Lad os lige se, kan man komme ud her? Nej, okay. Som sagt, så har jeg ikke spillet det så meget før, så jeg kender ikke alle de der udsteder. Nej, vi skal banke den op selv. Kan man bare stå? Nej, okay, man skal banke til den. Det er bare i orden. Men vi er så en lille mus, og det er jeg mega fan af, må jeg sige. Fordi jeg elsker at være sådan en lille mus, fordi så kan bare stikke af. Og jeg kan vide, om man bliver andre dyr, når man bliver fanget. Det gør man jo nok lidt. Jeg kan ikke huske, hvordan det er, men lad os lige se. Okay. Er du med, slange? Er du med? Nej, okay, slangen er ikke med. Den grønne dør er åbne om 10 sekunder. Okay, det vil sige, at lige nu så er der ingen dør, der er åbne overhovedet. Nej. Gå væk! Okay, lad os lige se. De der fanger, de er hurtigere end os, og det vil sige, får de øjne på os, eller får de øje på os, ja, så er vi færdige, hvis vi ikke kan nå at komme ud. Lad os lige se. Der er en der. Løb, Torden! Løb! nej. Den har jeg ikke blokket til igen, er den? Nej, det er den ikke. Nice! Okay, så fik vi endnu et point. Vi har fået 2 point ud af de 15, vi alle har fået. Lad os lige se, om vi kan få et tredje point. Altså, ja. Men som sagt, så var det jo Dut, der foreslog det her, og hun er faktisk ikke den første, der foreslog det. Der har vist også været andre, der har foreslået mig, at jeg skulle prøve at lave en video med det her. Så jeg tænkte, det prøver jeg, og ser, hvordan det er. Lad os lige se her. Åh nej. Løb! Okay. Løb. Ja. Åh nej. Jeg kan ikke lide, at der ikke lige er sådan en... Hvad skal man kalde? Der er ikke lige sådan af en løbeknap eller sådan noget. Sådan en ability, at man lige kunne løbe i 2 sekunder eller sådan noget. Fordi det her, det går nok... Nej, jeg kan ikke have det. Jeg kan ikke have det. Okay, der står faktisk XP nede i hjørnet. Der står der, at jeg mangler 57 XP. For at komme i næste rang, kan man godt kalde det. Og jeg ved ikke helt, hvad det gør. Det viser nok bare en, hvor meget man har spillet. Det tror jeg lidt, det gør faktisk. Ja, ham der, han blokerer den der. Det er ikke klogt af ham. Nej, det endte uden at jeg vidste. Nej. Nå. Men det er lavst, vil jeg i hvert fald skyde på. Der har vundet, eller der er flygtet flest gange, og så var der en anden en, som jeg ikke lige nåede at læse, fordi jeg lige skulle læse, som har fanget flest. Det er jo bare nice. Lad os lige se. Så går der 50 sekunder før næste rundt, det starter. Nej, det gør der vel ikke. Nå, men vi venter der bare. Så er næste runde startet, og vi er nærmest lige begyndt, kan jeg godt sige, fordi det, hvad hedder det? Ja, runden er lige begyndt. Lad os lige se. Okay. Tiden var lige begyndt, var jeg lige ved at sige. Kan man komme ud her? Ej, hvad er det for noget? Ej, det er alt for nemt, er det ikke? Nej. Løb! Nej, du kan ikke! Red dig selv! Nej, red dig selv! det er så et kinesisk område. Det har jeg faktisk spillet før, kan jeg huske. Nej. Ja, jeg er madding. Det er fint, jeg var maddingen. Åh nej, lad os lige se, hvor kan vi komme ud hen, det kan vi lige her. Der er faktisk en exit lige her.
Okay, du er i gang med at slå til den. Det gør jeg også. Kom da, slå til dem. Slå dem. Ja, slå så dem. Slå dem. Bum. Åh, bum. Ej, det tager lang tid at slå sig ind her åben. Men jeg er sikker på, at det giver gevinst i sidste ende. Vi er kommet igennem nu. Woo! Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men vi kunne bare... Det var bare en speciel ability. Det ved jeg ikke lige, hvad... nej. Okay, så vi er nemt ved at komme ud der nu. Det er jeg glad for at høre, eller se, kan man sige. Fordi at... Nu kan I se, nu har vi allerede 9 pet points, og de har altså kun fanget 4 af os. Så heldigvis. Okay. Kom da, Torten! Brød ud, din mus! Kan vide, om jeg kan vide, om jeg bliver andre dyr end mus, når jeg kun er i rang 1. Det kan jeg faktisk ikke huske. Det kan også være noget med rangen at gøre, måske. At man skal være rang et eller andet for at blive noget andet. Lad os lige se. Vi har 100 sekunder til at bryde igennem den her dør her. Hvor stor er døren? Ej, mener jeg ikke, vel? Nej! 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 Jeg så lige skyggen fra den der. Ej, nej! Det skete bare ikke. Åh, ja. Nå, kom da, hjælp mig at bryde ud! Hjælp mig at bryde ud! Ja, kom da! Ja da! Kom da, så bryder vi ud sammen! Go, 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 go! Løb! Okay, hvor skal vi løbe hen? Der er exit. Nej. Nej, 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 nej. Okay, catchers, de har næsten lige så mange point, som vi har. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Nej. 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 Okay. Løb! Løb, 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 løb. Vi kan godt. Ja! Vi fører. Eller det kommer vi til lige nu i hvert fald. Hihi! Nice, så kommer vi masser ud, og det er rigtig, rigtig dejligt, fordi nu er de ikke foran mere, og nu er de ikke det samme som os. Nu skal vi jo sådan set bare blive inde i burene, det kunne vi jo sådan set. Men nej, vi skal prøve at se, om vi kan få flere points i hus. Nej, stop det, stop det. Jeg vil ikke være den, der gør, så vi taber. Jeg vil ikke være den, der gør, så vi taber. Nej, kom nu, en eller anden, gå i exit. Jeg kan ikke komme der. Jeg har ikke lige 10 sekunder til at komme ind der. Jo, det er ind her. Nej, vi taber. Nej. Vi tabt. Nej. Wow, søren. Du klarer dig som bedste. Du har så lys her. Ej, hvor sej. Og Alex. Wow. Så det var simpelthen Alex, der har fanget flest. Puh, Alex. Puh. Men jeg tænker bare, at vi springer videre til næste runde igen. Okay. Nu er vi altså startet næste runde igen. Lad os se. Det er koraller. Vent. Hvad laver vi? Vi er inde i et akvarium. Jeg kan ikke trække vejret. Jeg skal ud. Jeg er en mus. Jeg kan ikke være inde i et akvarium. Løb! nej, vi kommer ud her. Okay. Hjælp dem. Go. Move. Det er specialstyrken. Jeg tænker, at jeg bruger min tid på at hamre den her i stykker. Og så se, om vi når igennem. Jeg regner ikke med, at vi når igennem, men du ved, det er for at skabe udvejen. Kom da, Dorten. Hammer. Brug hovedet. Brug halen. Brug alle lemmer. Bare hammer det i stykker. Kom da. Hammer. Nej. Det er det går galt. Jeg er sikker på, at der er en af dem, der kommer og hafser mig lige, når jeg skal til at gå igennem. Eller når den er på 15 eller et eller andet, så er jeg bare en, der kommer og... Nå, så ser vi aldrig den dør igen-agtig. Så har jeg bare spildt min tid på at åbne en dør, som vi aldrig får brugt alligevel. Nej. Kom nu. Catchers, de får altså rimelig mange point her, det er altså ikke særlig glad for. Nej. Det er fint. Det er helt fint. Det er okay. Nu mangler den kun 6 til næste gang. Gør den ikke? Er det ikke sådan, det fungerer? Eller for den nye liv? Der er en, der er en skorpion. Eller en hummer. Jeg vil lige være sin skorpion. Nej. Jeg vil ikke være med til det. Okay. Løb, Torten. Løb. Nej. Han er efter mig. Go, Torten. Yeah. nej. Okay. Er den her så på ny, eller hvad? Det håber jeg ikke, der. Ej, det kan jeg ikke mene, vel?
Nå, men Torben, hvad skal du så lave i dag? Jo, jeg skal stå og åbne en dør, fordi det er det, jeg er bedst til. Jeg er bedst til at bare stå og åbne en dør. Det er sådan, det er mit mål med livet, det er at åbne en dør med min trynde, var jeg lige ved at sige, men det hedder det ikke en næse på en mus? Det tror jeg, det gør. Men det er simpelthen det, jeg bruger min tid på. Det er bare at åbne en dør. Men heldigvis er noget ned på 30 igen. Jeg håber lidt at kunne få den helt den her gang. Kom der, Homer, du skal hjælpe. Åh, nej. Du skal hjælpe mig, Homer. Du kan ikke bare... Nej, kom herover og hjælp mig. Du kan ikke bare stå der. Ej, ja. Dum Homer, siger det bare. Dum Homer. Ej, det er fint nok. Jeg tænker, at de går efter at få hurtige point. Og så den her, det er sådan en nødløsning, hvis det er. Kom der. Kom der, Dorten. Et lag til. Åh, haps. Vi er igennem. Er vi ikke? Ej, det... Var det en fuser? Det var en fuser! Oh my... Nej! Hvordan kan det være en fuser? Oh nej, jeg sidder fast. Hjælp! Jeg sidder fast! Jamen, det er måske lidt uheldigt. Det er måske ret uheldigt. Okay. Jamen, så ved vi det. Mus kan ikke klatre på trapper. Eller stiger, er det jo sådan. Men jeg tænker, det er okay, fordi den her rundt, den slutter nu. Og det er jo helt fint. Lad os lige se. Det. Okay. Altså her. Hvem vandt? Det var simpelthen Lars, der escapede dem flest gange. Og Søren, der fik fanget flest. Mega godt gået. Sådan, gutter og gutinder. Så starter næste runde igen. Og Alex, han glæder sig lidt til at se den her video, regner med. Og det er der bare mega glad for. Ej, det er faktisk en meget spændende plant. Jeg bliver så hurtigt distraheret. Men lad os lige se her. Okay. Den her runde, så er vi en mus. Så jeg tror lidt, det er noget med rang at gøre, hvis jeg skal være ærlig. Så jeg ved faktisk ikke, om jeg har været andre dyr nu, og tænker over det. Så kunne det jo bare være, at jeg har været mus hele tiden. Det kan jo godt være. Det kan godt være tilfældet. Nej, I skal ikke gå væk med jer. Okay, go. Kom der, Torben, og jeg tror det der, det var Lavst, faktisk. Jeg ved ikke, om han er dansker. Det er han jo nok, fordi han stod og hoppede sammen med Alex og Søren. Og sådan. Så jeg tænker lidt, han også må være dansker, men lad os lige til her. Kom der, go. Hvor er det henne? Åh, der er et exit lige der. Vi skal ud til det. Vi skal ud. Eller, det er så ikke brudt op endnu. Men der er en, der er i gang med at brudt op, så go, Torben. Kom der, Torben. Brud igennem denne her. Du kan ikke engang brudt igennem et stykke glas. Og jeg regner jo med at kunne slippe fri, Torben, altså. Ej, ja. Og ja. Kom der, sidste slag. Du. Woo. Go. Ad, skal vi herned? Okay, 20 slag nu. Det klarer vi. Åh, vi kommer jo virkelig hurtigt ud. Go. Ej, det var en fuser. Eller var det så? Åh nej. Hvordan kan de... Hvorfor kan jeg ikke komme ud? Er det kun en fuser for nogen? Det kan være, at det kun er en fuser for nogen. Nå, det er da ikke så meget at gøre ved. Lad os lige se. Hvornår bliver de der dør? Åh nej. Han har ikke set mig. Jeg er en... Hvad er det her, jeg står på? Jeg er en statue. De blå døre. Blå døre. Er det en blå døre? Nej, det er ikke en blå døre. Det er en rød døre. Blå døre der. Blå døre, ja. Blå døre. Okay. Løb! Åh nej, det er en stige. Kom on, Torben. Du kan godt klare det. Du skal ikke tænke på, at stigen er det værste frygt i hele verden. Åh nej, løb. Ej, hvor er det sjovt. Ej, det er det alt for morsomt. Ej, jeg har lidt ondt af den fanger der. Åh, hvor er det sjovt. Nå, go, Torben. Du skal ikke have det alt for sjovt over det der. Åh nej, jeg kan også bare holde mig her. Kom der her, fanger. Jeg er lige her, der er den anden fanger. Hvis der er to fanger, så kan jeg klare det. Nej! Jeg sad lige i stilhed og prøvede på at håbe på, at de ikke
fangede mig. Det gjorde de så, det var ikke særlig godt. Nej. Det er der ikke noget at gøre ved. Det er der ikke. Nej. Halløjsa. Jamen bare kig på mig, kig på mig, kig på mig. Ikke kig derover, hvor der er åben. Kig på mig. Okay. Du. Hihi, han så mig ikke. Nej, jeg var lige i gang. Nej. Okay. Det er Snipe, Champ og Funny Game. Okay, det er ingen af dem kender jeg, men det er helt fint. Jeg tænker bare, at vi skipper den næste runde igen. Okay, så Alex han har lige fortalt mig, at skins det er altså noget, man kan købe. Og man har jo meget tier madkrotonger. Og så kan man altså købe nogle skins. Så jeg tænker lige, at vi køber normal cage, og så ser jeg, hvad der er i. Der var en kanin. Vi er den! Nice! Lige dengang, hvor vi lige har købt en yes. Ja, det er... Altså, catcher, you can left ship. Okay. Så det var bare... Hapsen. Halløjsa! Kan jeg egentlig få dig derinde? Nej, det kan jeg ikke. Jo, kunne jeg ikke? Det kunne jeg godt. Ej, hvor er det underligt. Det er godt nok underligt. Det må jeg sige. Nej. Nej, vi fangede ikke den ene. Men vi fanger dig her. Og så løber vi over til dig den anden. Hvor er musen? Der er musen. Du når aldrig igennem. Så. Der er en her. Løb. Tag ham. Efter ham. Woo. Kom der. Torten er verdens bedste catcher. Det er i hvert fald noget, jeg tror på. Lad os lige se. Kom her. Fisk dig løgsovsen. Nej, du får ikke lov til at gå. Kom her. Så fangede en til. Lød vist til, at der var en del stykker her, hva? Ja, det tænkte jeg nok. Hapsen. Okay, der er nogen, der åbner noget herhenne. Ikke åben der. Nej. Glem det. Okay, her er han. Løb efter dem. Altså, indtil videre så fører vi. Indtil videre så klarer vi det sådan rimelig godt, må jeg sige. Rimelig godt. Jamen, du når ikke væk nu. Du når ikke væk. Sådan. Haps. Men vi skal vist også få en del point, for at de ikke bare slipper løs. Hvor er Purple Doors egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor Purple Doors er. Nej, vi burde jo nok gå hen til Purple Doors. Lad os lige se. Hallo? Purple Doors? Der er en hummer. Der er en bitte hummer. Halløjsa! Okay. Go. Så er den lukket til der. Lad os lige se. Du kan ikke bare snyde dig op, fister. Sådan. Okay. Så vi har simpelthen... fanget 19. Jeg er sikker på, at det er mig, der har fanget flest. Det er jeg sikker på. Jeg er sikker på, at Torten, han er fangemesteren. Fangevogteren, vil jeg kalde mig selv. Torten er dyrefangevogteren. Lad os lige se. De prøver at komme derhen. Og der er nok nogen, der... Ja, der er nogen, der er kommet derhen. Men jeg tænker, det er okay. Der er en her. Her er Leisafister. Der er også en derhen. Okay, jeg kan ikke komme den vej. Hvorfor skal jeg gå her først? Lavst eller den. Ved du hvad, Lavst? Kom her. Nej, kom her. I skal ikke stikke af. Der er jo kun 20 sekunder bag, så jeg tror ikke, at der er 13 af dem, der kan nå at slippe fri. Det håber jeg i hvert fald ikke. Det var ret kaotisk, kan man godt sige. Men lad os lige se. Kan vi ikke nå at bare beskytte denne her? Jo, det kan vi godt. Hehe, nu kommer I ikke ud her i hvert fald. Torten, vogteren. Vogter denne her. Nej, der er noget derhen. Løb. Han har ikke set. Okay. Hvem? Ja, der er. Woo. Aha. Jeg tænker, vi skal putte mit nye skin på. Fordi jeg har fået sådan en kanin. Og en pink kanin. Jeg er en pink kanin. Ej, hvor fedt. Så vi kommer ind i den aller sidste runde for i dag, men lad os lige se. Vi er blevet den pinke kanin, og det er jeg rigtig, rigtig glad for.
Men jeg synes personligt, at jeg gør det rigtig, rigtig godt som en fanger. Synes I det samme, så må I bare gerne skrive ned i kommentarfeltet, eller eventuelt give videoen et like, hvis I kunne lide den jo. Lad os lige se her. Okay. De har ikke set mig. Jeg er en lysrød kanin. Jeg er camouflagekaninen. Lad os lige se, de har allerede fanget to, men vi er også to, der er flygtet nu. Nice. Okay. Ud. Go. Nej. Der er en, der bevogter det der exit der. Åh, nej. Man kan stå her, hammer. Ej, hvor sjovt. Haha. Okay, vi står her, ham. Der er lige en, der afslutter os der. Nej. Okay. Min kanin. Vi kan, hvis vi vil, bare komme igennem her. Nej. Alisa vidste, at du skal gå op med den anden side hovedet, det der han. Nej. Hihi. Han kan ikke få os op nær. Nej. Den der lærer sidst lærer bedst, ved jeg. Okay. Go. Jeg tænker at prøve at gå herhen, se om den her, den er åben. Grønne dør. Hvor er de grønne dør? Nej. Den her, den klarer jeg aldrig jo. Jeg er så dårlig til den her bane, synes jeg. Som fanger, så var jeg ekstremt god. men nej. Nah, jeg er ikke særlig god som lille kaninus. Lille ninus. Ja, den er altså sød, den her kanin, det må jeg sige. Men jeg vidste ikke, at man kunne købe, via de her krotonger. Lad os kalde det. De her, nej. Løb! Jeg er en mur. Okay, han har ikke set os. Nej. Please, ikke se os. Okay, bare hammeren. Hammeren, Tårten. Okay, go. Ja, kom nu. Hjælp, slangen. Hjælp mig, hammeren. Jeg kan faktisk ikke forstå, hvorfor der er nogen, der vælger at være en slange. Fordi de er så lange, og det er svært at gemme sig. Det kan være, hvis man sådan lidt, at det er på grund af, at man er lidt lavere. Det kunne være. Ellers har hvert dyr nogle special abilities, som jeg slet ikke kender til. Blandt andet kaninen kan ophøjde eventuelt. Det ved jeg ikke, om den kan. Det tror jeg ikke, men det kunne være sejt. Okay, ud med os. Ja! Okay. Vi er altså nået at få 16 escapes indtil videre. Det synes jeg er vildt godt gjort. Og Catchers, de har altså kun fanget 4. Ja, der er 5 sekunder tilbage kun. Wow, det havde jeg ikke set. Nice, vi har vundet, gutter og gutinder. Vi har vundet. Woo! Men gutter og gutinder, kunne I lide det afsnit, så må jeg meget gerne smide et like. Kunne I lige smide det like. Udover det, så husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentar. Hvis I nu kunne lide videoen, eller den her søde kanin. Men i hvert fald, mit navn er Tornskjold, og så ses vi jo bare i morgen, når der kommer endnu en video. Hej hej!